Velkommen til denne tekniske guide om Lenovo Ideapad Gaming 3. Vi er Kelatos Informatika, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Når din Lenovo Ideapad Gaming 3 laver mærkelige lyde, kan det være frustrerende. Dette problem opstår ofte på grund af slidte komponenter eller støv, der samler sig inde i enheden. Hvis det ikke bliver repareret i tide, kan det føre til yderligere skader på din computer og i værste fald gøre den ubrugelig. For at løse dette problem skal vi bruge nogle værktøjer og materialer. Du får brug for en S-krone-rugetrækker, antistatisk håndledsrem, en blød klud og selvfølgelig en ny RAM-modul, hvis det viser sig at være problemet. Først skal vi åbne din Lenovo Ideapad Gaming 3 forsigtigt. Sørg for at slukke for enheden og frakoble den fra strømmen. Brug S-krone-rugetrækkeren til at fjerne S-kroneruerne på bagsiden af computeren, og vær opmærksom på, hvordan du opbevarer dem, så du ikke mister dem. Når S-kroneruerne er fjernet, kan du forsigtigt løfte bagsiden af enheden af. Nu skal vi finde den defekte komponent. Hvis lyden kommer fra RAM, vil du kunne høre det, når du rører ved den. Det er normalt, at RAM-moduler kan lave mærkelige lyde, når de er slidte. Når du har fundet RAM-modulet, skal du fjerne det ved at trykke på de små clips på hver side af modulet. Træk det forsigtigt ud af slottene. Tag nu det nye RAM-modul og indsæt det i slottene, indtil det klikker på plads. Husk at bruge den rette kroneraft, så du ikke beskadiger noget. Mens du arbejder, skal du være opmærksom på kablerne om krone-komponenterne, så du ikke uheldigvis trækker i dem. Når du har installeret det nye RAM-modul, kan du samle enheden igen. Sæt bagsiden på og S-kroneruerne i, så du er sikker på, at alt sidder ordentligt fast. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Det er vigtigt at teste enheden, før du afslutter reparationen. Tænd for din Lenovo og lyt efter eventuelle lyde. Hvis alt fungerer som det skal, er du færdig. For at undgå dette problem i fremtiden, husk at rense din computer regelmæssigt for støv og sørge for, at alle komponenter er i god stand. Du kan også overveje at opgradere RAM, hvis du ofte har brug for mere hukommelse. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.